Hej. I dag der vil jeg lige vise jer lidt krudt, jeg har. Vi skal først lige starte med den her, som vi selv har lavet. Jeg kalder den Culture Narrativ. Jeg siger den høj. Jeg har lavet en før, som var ret god også. Og så har jeg så også nogle MP3-mål. Dem har jeg så har jeg 60. Det var lidt over 90 sådan. Og så har jeg en masse af den her. Og en masse ryggen. Så vi se. Nogle der. Dem har jeg rigtig mange af. Det er bare strygerne. Så har jeg den her den. Og så har jeg og den her. Den har jeg lidt over 400 tror jeg. Så har jeg sådan nogle her. Det er ikke rigtig nogen nummer, der står bare P2000 på. Jeg tænker på de polske. De er rigtig høje. Og så den her. La Bomba. De er også bare fede. Rigtig, rigtig fede. Mega vilde. Ja. Så har jeg sådan nogle her. Det er større udgave af, men jeg kan lige prøve at tage alle de små, store alt det der. Sådan her. Der er den her. Så er der en lidt mindre. Så er der en rigtig, det var sådan en lille stryger, ikke? Og det er alle sammen med lige. At de er høje, den her er små. Det er jo polsk. Og så har jeg også FP3 small 1, 2 i 1. Det vil sige, altså den her, det er ligesom den her. Bare en mere. Så de her, de er syge. Flere bomber. Jo, det er fint. Og så har jeg også lavet sådan en her. Ja, den er ret syg. Det er ret syg. Det indeholder en af bomber. Den indeholder den her. Den indeholder og sådan en her. Og nej, det er ikke en firecracker. Det er også kanonslag. De er ret høje. Den her. Og to af sådan nogle her. To La Bomber. Og en af dem her til aftænder. Ja. Jeg går ud og prøver den lidt. Men det var alt. Så hej. I ved sådan en hummeltaske. En stor hummeltaske. Helt den her er fyldt.
hele vejen op til en kanonslag kun. Så det er ret fint. Ja. Fisk.